Sanchez. Vi er på Guy, Bænksted, Hardcore, Action, Arsenal, Kiel. Den danske hesteverden. Gud, hej Søren. Jeg hørte dig slet ikke. Nå, hvad synes du? Om hvad? Jamen, pynten er ikke blevet flot. Tror du ikke, det bliver en god nytårsfest? Skulle det ikke, fordi du har ikke det der papirspisse op og taget en idiothat på? Jamen, der er jo også bordbomber, og Albert, hun kommer med chips og sodavand. Sodavand? Jeg gider da ikke at sidde og drikke sodavand nytårsaften. Vi har ret til champagne, ligesom alle mulige andre. Jamen, det smager jo slet ikke godt. Det smager jo surt. Og hvad så? Det er da for pattet at bare sidde og drikke sodavand. Vi skal sgu da i gang i den, mand. Ej, det må du ikke, Albert. Hun bliver sur. Og hvad så? Fuck hende. Nej, det ved jeg ikke, om jeg vil være med til. Det kan ikke. Nej, nu kommer hun væk. Hej med jer, og godt nytår. Hej. Åh, hvor skal vi feste og hygge os, ikke? Se, jeg har taget grønne sodavand med, som er rigtig ekstra festligt. Hvad siger I så? Når man er vant til at få røde, Søren, så er det vildt med grønne, ikke? Mm-hmm. Ved du hvad, jeg gider simpelthen ikke sidde og drikke sodavand nytårsaften. Vi vil have champagne. Nej, det får du altså ikke. Hvorfor ikke? Ja, fordi jeg siger det. Altså, nu skal vi snakke om året, der gik, og vi skal simpelthen tage et tilbageblik på hele 2004. Men skal vi ikke lige skåle først? Jo. Ved du hvad, jeg nægter at sige noget, før jeg får noget champagne. Det er sgu da egentlig meget rart. Skal vi se en lille film? Nå, Tobias, hvad sidder du der og tegner? Jeg sidder og tegner alt det, der er sket i år, far. Så nu sidder jeg og tegner en hemmelig agent. Så må det være Frank Grevil. Hva? Ham, der fortalte om de rapporter i Forsvarets efterretningstjeneste. Det ved jeg ikke i hvert fald noget, far. Ja, så skal du tegne sådan nogle stigende øjne, ikke? Meget irriterende at se på, og et stort smil. Nej, far, lad nu være med blanke og altid. Nej. Og nu op, Tobias, det er sådan noget, man husker året for, ikke? Og Janet Jackson. Hvem er det? Det er hende der, hvor det ene bryst det faldt ud, ikke? Det er modigt. Det er flot. Nu vil jeg det her tegne noget andet, far. Ja, hvad nu det der, Tobias, hva'? Det ser da kedeligt ud. Er det ham der er fat, eller hvad? Ham, der var halvdød i en uge? Det er Christiane, far. Det er der, de har sådan et julemarked. Ryd lortet! Og så bygger vi et stort operahus ovenpå med parkeringspladser. Det er meget bedre. Jamen, far, du kan lade slet ikke lide opera. Ja, det kan jeg ikke. Hva? Er du klar over, hvor store patter de der operadamer, de har mig, Tobias? Ja, hvad er du ulækker, far? Hvad fanden, knægt? Hvad er det nu galt med store patter, hva'? Er du bøsse? Det ved jeg ikke, hvad er for noget. Hvad er det? Skal du være frygt? Au, far. Au. Skål. Skål. Godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Nå. Ved I hvad? Årets store tema, det blev jo desværre krig. Ikke især krigen i Irak, som bare trak ud og trak ud, og koalitionsstyrkerne, de var slet ikke så populære som forventet. Nej, der var det der fængsel, som ingen kan sige navnet på, hvor de der fanger blev ydmyget, det der Abu Ghraib? Abu Dhabi, nej. Men i hvert fald så fløj Anders Fogh også over og spiste morgenmad med præsident Bush og slog fast, at vi ikke vil acceptere, at man ydmyger fanger. Nej, det var godt. Ja, det var fuldstændig langt ude. Anders Fogh tager først over, efter de er blevet dømt, og præsident Bush allerede har sagt undskyld. Jeg tror ikke, du ville sige noget, Søren, før du har fået noget champagne. Nå, nej, det ved jeg heller ikke. Men skål. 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 Jamen, altså prøv at det er sgu da absurd, Anders Fogh tager over og spiser morgenmad for at brokke sig over noget, de allerede har sagt undskyld for. Det svarer til, at vi tog ned til franskmændene for at skælde ud over, at de havde... Bonjour, mademoiselle. Bonjour. Er det her en rigtig fransk restaurant? Bien sûr, monsieur. Okay. Kan jeg få morgenmad? Oui, vous pouvez installer. Okay. Je ne veux pas travailler. Je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement oublier. Et puis... C'est très bon. Croissant. Croissant. Det får man ikke bedre i Det Hvide Hus, det her. Det er 100% sikkert. Ja, morgenmad, det kan de jo godt finde ud af at lave, men nu skal vi jo så til det svære, ikke? Hallo? Jamen, jeg vil gerne sige, at jeg synes, I er virkelig gode til at lave morgenmad. Må jeg også sige det til kokken? Måske? I er virkelig gode til at lave morgenmad, ikke? Det er virkelig godt, ikke?
Men hvorfor fanden halshuggede I halen? Hvorfor tog I bare og tog, bare fordi de var ærlige, og så bare stillede guillotiner op og halshuggede dem? Hvad bilder I jer ind? Altså, det vil jeg da sige, som dansker, der vil jeg overhovedet ikke finde mig i det. Altså, og jeg kræver faktisk en undskyldning, og det gør hele det danske folk, kræver sådan set en undskyldning for, at I halshuggede folk dengang. Ja. Ja, goddag, og nu har vi talt sammen, og vi bliver enige om, vi har aftalt faktisk, at aldrig mere vi gør det. Aldrig mere halshugget adlen i Frankrig? Nej. Og hvem er det, I godt vil love det? Til de danske befolkning, til danskerne. Til danskerne? Ja. Det lover I? Det gør vi. Jeg synes, det var fint, at du var ude og undersøge sagen, Søren. Altså, du kan ikke sammenligne det med, at franskmændene huggede hovedet af adlen i 1700-tallet. Det er da ved den søde grød, jeg kan. Det er da fuldstændig det samme. Nej, det er det altså ikke. Men for at komme tilbage til emnet, så har der været meget krig og terror i år. Og det er svært at se, om det er krigen, der har affødt terroren eller omvendt. Ja, det er ligesom det der, når man laver forbud for at undgå ulovligheder. Så kommer der flere ulovligheder. Men er de begået på grund af forbuddet, eller er de grunden til forbuddet? Hvad fanden snakker du om, Oliver? Eller? Det ved jeg ikke. Det var bare noget, jeg læste i en avis. Jamen, du vil da ikke bare slynge sådan noget ud. Du bliver da nødt til at uddybe det. Jamen, okay, men så... Det er jo ligesom, når du køber den der champagne og den der raket, så er det så, fordi Albert siger, vi ikke må... Hvad er det for noget, Søren? Har du købt champagne og raket? Har du? Det er fordi du tvinger mig ud i løgn, bedrag og kriminalitet og prostitution og... Ja, måske ikke prostitution, men i hvert fald alt det andet. Fordi du aldrig nogensinde lader os prøve en skid. Nå, men det var jo emnet krig, vi kom fra. Ja, det er for noget, Søren. God aften og velkommen til Krigsland. Programmet, hvor vi anmelder krige og konflikter igennem året. Og der er jo masser af spændende og dramatiske hændelser at tage fat på, som har trykket os tilbage i sæderne. Folkene bag Al-Qaida forsøgte sig med terrorbomberne i Madrid. Desværre var det en toer, som ikke helt kunne leve op til etteren om World Trade Center. Den manglede simpelthen gennemslagskraft, chokeffekter og en spændende billedside. Trods den meget medieomtale var det ikke et drama, der blev hængende særlig lang tid i ens bevidsthed. Langt mere intens og gribende var konflikten i Darfur i Sudan. Den klassiske historie om den store hungersnød efter en borgerkrig. Desværre for Afrika er hungersnød ikke noget, der interesserer det brede publikum, og måske med god grund. Historien om sultne børn er simpelthen fortalt et utal af gange før. Så var der mere svung over koproduktionen mellem Irak og USA. Jeg taler selvfølgelig om årets store hit. Krigen i Irak holder hele vejen igennem et højt og flot fortælletempo. Flotte scener som Saddams tilfangetagelse og hele torturplottet i Abu Ghraib-fængslet var også virkelig uhyggeligt og gribende. Men hen over sommeren mistede Irak-krigen lidt sit fokus og vel også tempo. Forskellen mellem helter og skurke blev lidt mudret, og det gik helt galt i Fallujah. Det var som om krigen rent fortælleteknisk mistede sin kerne. Hvad er det, de vil med den her krig? Hvor vil de hen? Og hvad er det, der skal fange lige præcis mig som publikum? Jeg ved det ikke, men sikkert er det dog, at krigen i Irak var årets både største og dyreste konflikt. Meget sådan en, hva? Nå, men et andet af årets store temaer, det var jo valg. Der var EU-valg, hvor Poul Nyrup satte personlig rekord i stemmer, og så har der været valg i USA, hvor George Bush vandt igen. Jamen, de er simpelthen så barnlige derovre. Der var nogen, der talte om, at han havde en radiosender gemt på ryggen. Jamen, det havde han også. Han havde sådan en stor bule på ryggen, det snakkede alle om. Jeg forstår bare ikke, hvorfor der ikke er nogen, der snakker om den der hvide ring. Altså, den der hvide ring, han havde på ryggen. Den var jo meget tydeligere end radiosenderen. Man kunne ovenikøbet også se den forfra. Oliver, du er så sjov, altså. Nå, men der var jo også valg i Ukraine, og det var der også meget debat om.
Ham fra oppositionen, han blev forgiftet, og alle talte om valgsvindel. Ja, der var en masse stemmesedler, der forsvandt. Ej, altså, de er så sjove, drenge, synes jeg. De er sgu meget hyggelige, det her. Skal vi ikke se en film eller et eller andet? Jeg hedder Victor. Jeg er 10 år, og jeg bor i Danmark. I et hus sammen med min mor og min far. Min mor forkaler mig nok lidt. Min far, han tager det mere roligt. I dag fortalte jeg min mor, at jeg skulle til fest i klubben, og jeg skulle følges med Monica. Med Monica? Hvorfor det? Kan hun ikke selv finde et klub, eller hvad? Det er bare mere, fordi vi er kærester. Det gode ved min mor er, at hun selv har været 10 år engang, så hun ved, hvordan det er. Undskyld, sidder du og siger til mig, at nu er det ikke nok for dig at drikke stamp og kaffe nede i klubben. Nu skal du også til at dyrke sex. Ej, hold nu op, mor. Det er et solnedsdiskotek. Mig og Monica skal bare holde i hånden. Bare holde i hånden, ved du hvad? Sådan startede det også med din far og jeg. Ja, sådan er det faktisk stadigvæk. Din mor og jeg holder kun i hånden. Det der med samleje, det bruger vi ikke så meget mere. Det er enormt vigtigt, at man lytter til sine børns signaler. Og jeg kunne mærke, at Victor han bad om et råd fra mig, så derfor så inviterede jeg dem ind til en lille drink, før de skulle afsted til fest om aftenen, ikke? Det er vigtigt, at børnene lærer derhjemme at drikke med mode, ligesom de lærer så mange andre voksne ting. For eksempel, at sex ikke er noget, man får derhjemme. Kom, så ses vi. Ja. Hej. Nej, I skal ikke gå. Nå, kom nu herhen, fordi jeg har arrangeret lidt, sådan, så vi kan sætte os ned og drikke sådan lidt alkohol i trygge omgivelser, for det vil jeg gerne lære jer. For det, alkohol kan være så fint. Alkohol med måde og i trygge omgivelser, det gør en glad. Man bliver glad, og man får lyst til at danse, og man får lyst til at kysse og bolle. Man mister hæmningerne på sådan en skide god måde. Hold nu op, mor. Nej, Victor, nej. Det sådan er det nemlig ikke. Ved du hvad? Monika, jeg kunne ikke lade være med at bemærke lige nu, at den måde, du ligesom rækker tippen over til Victor på, det er en lille smule underdanigt, det er ikke? Det er et mønster, du skal passe afsindig meget på at komme i gang med, ikke? Undskyld. Og så er der det der med sex. Det vil jeg sindssygt gerne snakke lidt mere om. Jeg kunne godt forestille mig, at når I skal bolle første gang, ikke? Det skal være sådan dejligt og trygt. Det vil jeg gerne lægge hus til. Wow. Ikke? Første gang, I skal bolle. Wow, hold nu op, ikke? Lad være med at sidde og være så hæmmet, altså. Så vi kan også, ved du hvad vi gør? Vi kan lege et radioprogram, hvor I kan ringe ind, og I kan være, hvis I vil være anonyme, så det kan vi sagtens, så slukker vi bare lige så. Så ringer I ind til mig på tværs, jeg så er din bryl, så ringer I bare. Dingelingelingeling. Dingelingelingelingeling. Hallo? Mit problem er, at min kone ikke vil gå i seng med mig. Nej, altså Gert, hvad skulle det til for? Altså. Jeg synes, det er så ærgerligt, at der er så mange voksne, som afholder sig fra at tage de der samtaler med deres unge mennesker, fordi de er bange for, at det udvikler sig pinligt, eller det skal blive sådan kajtet og sådan noget. Det gør vi ikke hjemme hos os i hvert fald. Der stiller vi altså op 100%. Den er faktisk ret god, den her sådan. Ja, den var også ret dyr. Mm. Det kan man godt smage, synes jeg. Nå, men en af årets store begivenheder, det var jo tv-serien Krøningen. Der var på et tidspunkt 7 millioner danskere, der så den hver uge. Ja, den var altså også god, Krøningen. Og så var der Ørnen, den var der endnu flere, der så. Ja, men altså, det var på trods af, at der var problemer med lyden. For man kunne ikke forstå, hvad de sagde. Hvad siger du? Så de viser dig bare, hvor dumme folk er. Bare det er søndag aften og klokken er 20, så kan man jo få dem til at se hvad som helst. Ja. Og da det der med lyden var ordnet, så fik de ballade, fordi man mente, at de lavede skjult reklame for de der smarte nye 3 mobiltelefoner. Ja, vi skal lige se et klip af det, synes jeg. Men vi skal lige have lidt mere champagne. 23. Nyhedsåret er. Okay, det er forstået. Ja, vi er på stedet nu. Ja. Ja, okay, Hallgrim. Ja, det siger vi. Hej, hej. Hvad sagde Hallgrim? Han siger, at den der våbensmugling muligvis har en forbindelse til det forsvundne hovedvidne. Så vi skal blive her og holde øje, og så må vi se, om der kommer til at ske noget i aften.
Den er godt nok smart, den der telefon, var. Nå ja, det er en trimobil. Hvad kan du så se alle dem, du taler med? Ja, jeg er fuldstændig tydelig og klart. Og det vilde er, at hvis du snakker med nogle andre, som også har en trimobil, ikke? Så snakker man fuldstændig gratis. Hvad var det, du sagde, den hed? Trimobil. Hvad har de så sådan en hjemmeside, hvor man kan læse alt om, hvad det koster og sådan noget? Ja, ja, den hedder www.trimobil.dk. Trimobil.dk? Det er sgu da meget nemt at huske. Ja, den er super brugervenlig at arbejde med, altså det er virkelig fed. Den er godt nok lækker, mand. Og for det vilde er, du kan se nyheder på den. Kan man se tv på den her? Ja, ja, du kan se sådan noget MTV musikvideoer, og du kan downloade spil. Altså, det er det bedste køb, jeg nogensinde har gjort. Ved du hvad? Jeg tror fandme også, jeg køber sådan en her, du. Skal du tage at gøre det, kan bare sige det. Kommer du ikke til at fortryde det helt sikkert? De underkøber ret billige i øjeblikket, tror jeg. Altså sådan noget til en krone? Ja, sådan noget. Det er i hvert fald rimelig billigt. Nå. Der sker jo ikke en skid, altså. Men skal vi så ikke køre ind og få noget frokost? Ja, lad os gøre det. Det er godt. Hvad med noget McDonald's eller noget? Ja, let's go. Hvordan var det? Jeg skal bare noget frokost, du. Hvad? Nå ja, undskyld. Hvor var vi? Nå ja, politik meget vigtig. I 2004 kom der fokus på personligheden i dansk politik. Altså, Lykketoft den fjernede fipskægget og talte om at være nyforelsket, og Anders Fogh fortalte om gamle dage, hvor han prøvede at stige så meget som muligt for at virke handlekraftig. Og de konservative, de gjorde Connie Hedegaard til minister og fik stor succes. Connie-effekten talte man faktisk om. Jamen, det stopper jo ikke der. Ser han også i går. Nå jamen, altså, de konservative, de er jo allerede klar med deres næste store satsning efter Connie. Prøv lige at se her. Vi i Det Konservative Folkeparti er på kort tid blevet det nye store parti på den borgerlige fløj, takket være Connie-effekten. Nu præsenterer vi vores næste store tiltag, Pony-effekten. Ja, Pony, den nye konservative politiske stjerne, er en erfaren og solid politisk begavelse, der kan samle hele familien. Jeg siger til min mor og far, at de skal stemme konservativt. Hvorfor det? Fordi de har en pony, og den er så sød. Ja, vi i Det Konservative Folkeparti, vi går ind for langt flere livstidsdomme, især til småforbrydere. Det kræver sig selvfølgelig, at der bygges en hel del flere fængsler, og det vil selvfølgelig sætte gang i beskæftigelse. Ja, altså, Pony har nogle meget rabiate holdninger, ikke? Men altså, den er så sød, så den får vores stemme, det er helt sikkert. Ej, hvor er det vildt, Søren. Var det ikke en hest? Hold kæft, den vil jeg skulle have stemme på, altså. Hvad er det vildt? Ved du hvad? Var der ikke nogen smøger? Det kunne jeg godt. Det ligger lige. Nå, ved I hvad? Vi skal snakke om et eller andet, ikke? Kom nu, I må sgu da byde ind med noget. Har I ikke lavet noget som helst i år? Hva? Jo. Jeg har været i biografen. Nå, har du været inde og se Kongekabale, ligesom alle de andre? Ja. Men hvad synes I så? Altså, var den ikke sådan lidt utroværdig? Jo, jeg synes, den var meget god. Du er sgu da også lidt dum, Oliver. Nej, pjat med det. Du er ret sød, faktisk. Altså, hvorfor synes du, den er utroværdig? Ja, fordi den... Ja, altså, fordi den handlede om de der politikere og deres rådgiver, ikke? Som var enormt snu og kloge og taktiske og intelligente og sådan noget, ikke? Men i virkelighedens verden, så var politikerne jo faktisk ret dumme i år. Var det det? Altså prøv lige at høre, Oliver. Tove Fergo, Marianne Fischer-Bohl, Flemming Opfeldt, Hans Christian Schmidt, Svend Erik Hovmand, Anders Møller, Svend Aage Jensby, Thor Petersen og Peter Brixtofte. Hvad er de alle sammen til fælles? Er de fra Venstre? Ja, men ved du hvad? De er også alle sammen dumme sig på en eller anden halvkriminel måde. Hey, kan vi ikke lave noget tv-teater om det? Det er da en fed idé! Ja! Hvad skal det så handle om? Skal det handle om nogle frække fyre? Jamen, få af fjolserne for helvede! Okay, tryk på knappen, så begynder det! Nej, du skal trykke på knappen! Ej. Stand by statsministerens nytårstale, og værsgo! Anders skal tale! God aften og godt nytår! I regeringen vil vi i 2005 slå hårdt ned på alle dem, der forsøger at misbruge vores velfærdssamfund. For det første vil vi stramme op omkring vores alkoholpolitik. Vi vil slå hårdt ned på spirituskørsel og anden form for misbrug i forbindelse med alkohol. Åh nej, der røg Brixtofte!
ofte. Vi vil også stramme op omkring den seksuelle lavalder. Pas på, Flemming Opfeldt! Men også vennetjenester og nepotisme vil vi slå hårdt ned på. Åh nej, stakkels to færbo! Hans Christian Schmidt! Og alle skal respektere vores retssystem og være 100% ærlige over for domstolen. Marianne Fischer-Bohl! Ja! Du følger lige med her! Og det gælder også dig, Lene Espersen, din frække tøs! Vi skal også slå hårdt ned på alle dem, der tjusker, og på den måde skager vores samfund. Shit, der røg Jensby og Svend Erik Hovmand! I det hele taget skal vi gøre op med bøjningen af demokratiet. Ærlighed og moral skal gå frem for alt. Nej, det bliver et blodbad! Og med de stramninger vil vi få et nyt og bedre samfund. Og jeg er overbevist om, at jeg kan gennemføre det med det hold, jeg har i ryggen. Hey, hvor fanden er I hen? Så må jeg som så vanligt gøre det helt selv. Var det ikke godt? Er Berthe vågnet op? Berthe, vi skal snakke om året, der gik. Ja, det skal vi. Vi skal... Vi skal snakke om året, der gik. Jamen, hvad skal vi snakke om? Om kongehuset. Må jeg se, om det er kongehuset. Kongehuset, kongehuset. Prøv at der ikke sker en skid med det kongehus. Prøv at hesteskinneren. Den historie var der kød på. Kan I huske hesteskinneren? Jamen, det var jo bare en rev. Ja, og det var jo det, der var det sjove ved historien. Det viste sig, at mange hestene, de var døde af naturlige årsager. Og så var reven kommet og havde bidt brystvorterne af dem bagefter. Jamen, reven er sgu da syg i hovedet. Nej, Oliver, sådan er naturen. Det var simpelthen så sjovt, at du blev sur, og du ville bevise, at reven var totalt langt ude. Det skal vi se igen. Se, det er revens hule. Revi? Revi? Den er ikke hjemme, heldigvis. For reven er en af naturens ondeste og koldeste rovdyr. Lad os prøve at undersøge dens hule. Hvad er det? Jeg ved ikke rigtig, hvad det smager af. Men der står heroin på posen. Det er garanteret ikke kun narkohandel, som reven står bag. Se, en riffel. Det er reven, der står bag mordet på John F. Kennedy. Jeg ved, hvad der mere er dernede. En lydmixer. Så er det reven, der har lavet lyd på ørnen. Et fint og hov, reven kommer! Oliver, du er simpelthen så sød. Du skal have et lille kys. Nej, lad være, I kan sige, hvad I vil. Reven, den er syg i hovedet. Du er også den, der presser Joachim til at køre alt for hurtigt. Ja, mand, hvad? Hvor gik der gøre røden? Jeg kommer til at tænke kassen på de bedler her. Det er virkelig sjovt. Ah, det der. Okay, det er reven. Det er ligesom reven, der filmede ham fyren, der... Altså, det er Søren. Hvorfor er du så sur? Er det, fordi du skal have et lille kys? Og du fik slet ikke noget? Nej, lad være! Tunge, nej, lad være! Nu tror jeg altså, vi skal se en film. Ja, vi... Ja. Ved I hvad, så skal det simpelthen være ham der, den lækre i det stramme... trikot. Hold kæft, hvor har 2004 været et lorteår. Men jo sådan med krig og vold og sådan noget. Ja, og kidnapninger og terror. Ja, og fremmedhed, det stiger. Det er så forfærdeligt. Forfærdeligt? Sgu rædselsfuldt. Rædselsfuldt? Det er horribelt. Horribelt? Det er en skandale. Skandale? Det er en tragedie. En tragedie? Det er sgu da en... Prøv at høre. Plejer Pitman ikke at komme på det her tidspunkt? Jo, hvor er han? Det er sgu underligt, det. Underligt? Det er da mystisk. Mystisk? Det er sgu da ikke... Godt, du kom, Pytman! Den er... Det er helt galt. Det er Pytman og Patwoman.
Og det er Batman. Og Hulkeren. Hør her. Der er ingen, der vil komme til vores nytårsfest, hvis de skal klædes ud. Nej, og hvor skal vi være henne? Pyt med det. Det vigtigste er, at vi har det sjovt. Vi skal altså invitere en hel masse fyre, eller så bliver det røvsygt. På den anden side. Hvis der er flere drenge end piger, så bliver det røvkedeligt. Der er overhovedet ikke nogen, der gider at komme. Pyt med det. Det vigtigste er, at vi får bestilt en kransekage. Jamen, det bliver garanteret regnvejr, og alle raketterne bliver våde, og alle vil have os. Fordømt! Superhelten er fanget i en ligegyldig problemstilling. Det er ude af kontrol. Vi må gøre noget. Jamen, hvad? Hej, Spider-Man. Godt, du kom. På hvilken måde kan jeg være til hjælp? Det er vores nytårsaften. Jeg vil ikke finde ud af at arrangere den. Det går aldrig godt. Bare tag det roligt. Gør som spiderne. Tænk positivt og løft i flok. Så kan I sagtens arrangere en god nytårsaften. I skal bare finde en ting, som I er helt enige om. Det er rigtigt, Spider-Man. Men der er jo ikke noget, vi kan blive enige om. Der må der være noget. Vi er for tabt. Vi bliver aldrig enige om noget som helst. Uha, det går galt det her. Nej, vent. Jeg har det. Hvad? Der er én ting, alle kan blive enige om. Og hvad er det? Alle kan blive enige om at hade spider. Yeah! Hvad er der røv i tiderne? Jeg hader spider. Og deres latterlige bivakker. Godt, du kom, almindelige mand. Uden dig, der var det gået galt på en ualmindelig måde. Ah, det var så lidt. Glæde jul. Og godt nytår. Hold kæft, noget røvsygt tegnefilms pjat. Nu skal vi have noget champagne. Vi skal er klokken virkelig blevet så mange? Ja, så må vi hellere finde vores instrumenter frem. Ja, det tror jeg også er en god idé. Nej, jeg gider ikke synge den. Tror det sagt. Jeg er træt af det der. Jeg er en pæn pige, vise. Nu skal vi have gang i den. Og vi skal have... Ved du hvad vi skal? Vi skal have en raket. Kom frem med den. Ej, det er radioen, altså raketten. Frem med raketten, Søren. Ej. Albert, du sagde jo, at det var farligt med raketter. Luk røven, din forsigtig Per. Kom. Kom nu. Hej. Hej, Albert.